passer du på dig selv. Husk så, gode parader. Ordentlig bund i stødet, ikke? Så kører det. Udmærket. Fuck. Du skal bare holde ham beskæftiget. Det går godt nok. Ikke gå og vente på ham, vel? Når han kommer i gang, så er det ham, der styrer, ikke? Når du kommer i gang, så er det dig, der styrer. Du var lige ved at have godt ramt her det sidste, ikke? Ja. Så bare start med højre venstre højre, så træde ind til ham, ikke? Og træde ud, og så højre bagefter. Få et lille vand her. Skal du der? Det var første runde nu, ikke? Så ikke lad ham komme i gang, vel? Så støder du bare. Det er dig, der arbejder så kommer han ikke i gang. Lige snart han kommer, så støder du bare, ikke? Lidt mere aggressiv her i anden runde, ikke? Fordi du tager første runde. Ja. Fri 10 sekunder. Ja, op og stå. Gode parader, og så ordentligt bund i lige stød, ikke? Udmærket. Jeg kan sige noget lige de første 10 sekunder. Jeg skal lige have... slå en hårdt. Ja.
Ved med at have din gode parade, når du går fremad, ikke gå fremad uden at slå. Slå, når du går fremad, ikke? Ja. Rammer du op. Bare bliv ved. Du, ikke? Men lige stødet, Ja. når du går fremad. Ja. Prøv lige en lille spids her. Bare drikke bare. Når du kører med din venstre, og du kører med din slag, så styrer du kampen. Du skal ikke være bange for ham. Hør så her, når det sidste omgang, ikke? Ja. Giver vi det, vi kan. Jeg råner meget 1,5 minutter og 10 sekunder, ikke? Giver vi lige lidt mere, ikke? Ja. Fordi du bagefter på point klar nu, ikke? Ja. Så nu skal vi lige se, om vi kan vinde sidste omgang. Ja. Han er ved at være træt nu. Så frem og presser ham, ikke? Bare gå til ham, ikke? Ordentligt bund i støden. Alexander Hannover og Dennis Mann. Og så venter vi på dommernes votering. De gange han gør det, det kan han godt være med. Ja. Godt land, når du laver for lidt, så kommer han i gang, så får han lov til at styre. Ja. Jeg føler bare ikke, jeg er hele tiden. Jeg løber bare hele tiden slå. Nej. Men hver gang du sådan holder pause, og han kommer i gang med sin lige stød, så bliver du fanget med de dybe stød, det er hårdt for han, ikke? Ja, første runde, der fik jeg lige en. Ja. Det går over igen. Ja. Nu har du været deroppe, ikke? Nu ved du, hvad det er. Ja. Det kan du gøre næste gang. Men det er ikke engang, jeg sagde halv minut. Jeg stod bare og kiggede, jeg ved ikke, hvorfor jeg skal. Så skal du nemlig gå til. Den er meget lige for mig. For mig, det hans, det er sådan noget, det der urene. Men nu ser vi, hvad dommeren lige siger. Det er dem, der bestemmer. Jeg kunne sagtens have slået mig. I det sidste halv minut, der slog jeg slet ikke gjort. Og vi er klar til at afsløre resultatet af denne første kamp i Væltervægt. Med dommerstemmerne 3-0. Hej sammen, Hannover fra Roskilde.